Jeg har bedt verden om at stå stille. Bare et øjeblik. Den er tyst nu, lige her, men stadig levende og sitrende. Vi vibrerer sammen i dens utaktede taktart. Jeg lytter og lytter til insekterne, til fuglene, til havet, til sommerregnens prikken på paraplyen. Jeg kigger på de foranderlige skyformationer, der flyder majestætisk afsted over mig. Jeg er holdt op med at lytte udad. Nu lytter jeg indad. Til celler, der fødes, og celler, der dør. Til blodet, til hjertet, til lungerne, til maven. Min vejrtrækning går helt om i ryggen og ned i maven. Jeg minder mig selv om at huske, at jeg skal trække vejret. Sådan helt dybt. Jeg ånder ind og ud. Min mave hæver sig i takt. Jeg bliver en ballon. Og nu svæver jeg. Op, op, op. Det må være et komisk syn. Men her fra mit fugleperspektiv er det forfriskende og anderledes. Måske er jeg ikke en ballon. Snarere et observerende objekt af en art. Hvorfor tænker jeg så meget? Hvad er det egentlig, jeg vil sige til mig selv og til verden?
Jeg har så meget på hjertet, men jeg kan ikke få det ud med ord. Jeg ved, at det handler om min tilstand og om verdens. Jeg ved, at det er vigtigt. Så vigtigt, at jeg ikke ved, hvor jeg skal starte. Den spæde opvågning er begyndt, som lys, der trænger gennem mørket. Øjeblikket er gået. Verden er i bevægelse, altid sitrende og levende. Jeg vibrerer med, i takt med jordens blide hjerteslag. En evig symbiose.